Spionage er en praksis, hvis formålet er at opsnappe hemmeligholdt information om andre, f.eks. stater eller firmaer, uden deres viden. En person, som begår spionage, kaldes en spion og siges at spionere. Spionageaktivitet, som især nationer, men også virksomheder, ser erhvervsspionage, kriminelle grupper og terroristiske bevægelser benytter sig af for at fremskaffe oplysninger, der ikke er offentligt tilgængelige. Identitetstyveri. Rådet for IT-sikkerhed definerer identitetstyveri som følgende. Identitetstyveri sker, når personer tilegner sig andres personlige oplysninger og udgiver sig for at være disse personer. Det kan ske elektronisk ved brug af bankoplysninger, CPR-nummer eller kodeord, eller ved brug af den andens identitetspapir, sygesikringsbevis, kørekort med mere. Der er også tale om et identitetstyveri, når en person køber produkter f.eks. over internettet ved hjælp af en andens person- og kontooplysninger. Phishing. Den mest omtalte metode til at tilegne sig identitetsoplysninger er phishing. At fiske efter oplysninger i den digitale verden. Phishing kan ske på flere måder, og hver gang en ny måde bliver opdaget, bliver et nyt navn opfundet. I den hollandske nationale trusselbillede Rådet for IT-sikkerhed definerer identitetstyveri som følgende. Phishing. En e-mail med et link til falske websites, hvor personlige oplysninger bliver forfalsket. Spearphishing. Mere personligt tilrettet e-mail med samme formål som phishing. Farming. Brugere som kontakter en institution eller virksomhed online bliver hemmeligt omdirigeret til en falsk website. Denne omdirigering sker ved hjælp af malware, malicious software, som computeren er smittet med. Installationen af malware sker ofte igennem e-mails, website, download af programmer eller søgemaskiner. Spyphishing. Malware lurer indtastninger på tastaturet. Phishing. Phishing via VoIP, Voice over IP. I stedet for at aflure tastaturet bruges telefonen til at franarre oplysninger. Smishing. Phishing via SMS. En sms-besked med at sende oplysninger ind eller med et link til en falsk hjemmeside. Hvad er hacking? Hacking er opfattet af straffelovens paragraf 263 og er når nogen uberettiget skaffer sig adgang til andre IT-systemer og sociale profiler herunder malkonti og programmer. Personer, der skaffer sig uberettiget adgang, kan enten slette, ændre eller kopiere data eller blot gøre sig bekendt med oplysningerne. Efter straffelovens paragraf 263 stykke 2 straffes den, der uberettiget skaffer sig adgang til en andens oplysninger eller programmer. Det er bestemt til at bruges i et informationssystem med bøde eller fængsel indtil 1 år og 6 måneder under skærpede omstændigheder med fængsel op til 6 år. Ophavsret, musik, film og spil. Først og fremmest må du gerne kopiere materialer, du ejer selv. Det vil sige, hvis du har købt en film, et spil eller et stykke musik, må du faktisk udelukke dele det med din familie. Du må under ingen omstændigheder kopiere lånt materiale. At gøre dette kan resultere i fængselsstraf og erstatningssager. Fængselsstraffene kan være helt op til 6 år, og erstatningskravene er gigantiske for den enkelte person helt op til 100.000. Digital kopiering er den hovedsagelige grund til at dalende priser inde på alle 3 markeder. Trojansk hest, også kaldt trojaner, er opkaldt efter den hule træhest, grækerne brugte til at smugle soldater ind i Troja. Her dækker betegnelsen over en tilsyneladende uskyldig program, der indeholder hemmelige funktioner, som typisk er skadelige. Det kan for eksempel være en udadvendt formatering af harddisken eller en bagdør, der via internet åbner din computer for hackere. Trojanske heste er små programmer, der giver sig ud for at være nyttige programmer, men trojanerne kan indeholde bagdøre, så hacker kan få adgang til de identificerede computere. Politi er en myndighed, der har monopol på fysiske magtanvendelse og som har til formål at sikre opretholdelsen af offentlig orden gennem forbrydelse, efterforskning og forfølgelse af kriminalitet samt ved at håndtere konflikter. Politiets centrale styrelse hedder Rigspolitiet og hører under Justitsministeriet. Politiet er en del af den udøvende magt. Dets arbejde reguleres i politiloven. Børneporno.
Den som udbreder uagtige fotografier eller film, andre uagtige visuelle gengivelser eller lignende af personer under 18 år straffes med bøde eller fængsel indtil 2 år eller under skærpede omstændigheder med fængsel indtil 6 år. Som skærpede omstændigheder anses navnet tilfældigt, hvor barnets liv udsættes for fare, hvor der anvendes grov vold, hvor det forvolder et barn alvorlig skade, eller hvor der er tale om uberedelse af mere systematisk eller organiseret karakter. Stk. 2. Den som besidder eller mod vederlag gør sig bekendt med utugtige fotografier eller film, andre utugtige visuelle gengivelser eller lignende af personer under 18 år, straffes med bøde eller fængsel indtil 1 år. Stk. 3. Bestemmelsen i stk. 2 opfatter ikke besiddelsen af uagtige billeder af en person, der er fyldt 15 år, hvis den pågældende har givet sit samtykke til besiddelsen.